man skal bygge dele af et fælles bygningsværk, kunne man sige. Og det vil sige, at når man så kan orientere sig om, hvor resten af holdet er, så er man hele tiden, selvom man sidder over for hinanden ved skærmene, så kan man også se hinanden på skærmen og inde i Build a World. Så man kan på den måde, trække på hinandens kompetencer, som man nu har aftalt, at man skal bidrage med noget forskelligt.